Hej. Hej. Ole. Niklas, er du klar til at interviewe mig? Ja. Er Lord Bentner dit egentlige navn? Det er ikke mit rigtige navn, men det er det, jeg bliver kaldt, ved jeg. Jeg har sett at du tygger mye på tyggegummi. Hvad er din favoritsmak? Det er bubblegum. Den ved jeg ikke, om du kender. Jeg har faktisk også tyggegummi nu. Men når jeg spiller fodbold, så kan jeg godt lide at have tyggegummi i munden. Har du smagt denne? Hvis jeg finder. Licorice. Ja, den kender jeg godt. Ja. Er det din yndlings? Ja. Ja. Hvad synes du det rareste ordet på norsk? Kompis. Hvilken bilmærke er din absolut favorit? Det tror jeg er Aston Martin, da jeg var lille. Har du en sådan bil? Det havde jeg engang, men jeg kørte galt i den, så nu har jeg den ikke længere. Nu køber jeg en ny, når jeg stopper med at spille fodbold. Så. Ja. Er det noget, jeg er flink til, som ikke folk vet? Det er jeg sikker på. Der må være noget. Hvad ville du have gjort, hvis du ikke havde været fodboldspiller? Jeg tror godt, jeg kunne have været en person, der rejste meget rundt i verden og oplevet en masse forskellige ting. Eller også så kunne det måske have været soldat. Kan du beskrive dit bedste mål? Der har været mange gode, jo. Har du ikke set det? Der har været mange gode. Jo. Kan du beskrive dit værste mål? Ja. Jeg har også været så uheldig, når man scorer mange mål i den ene ende, men man så også skal forsvare i den anden ende. Så kommer man til at lave selvmål. Og dem har jeg lavet et par stykker af. Det er ikke så sjovt. Kanskje du har hørt om dette? Den kender jeg godt. Ja. Er du god til den? Kan du få den til at balancere? Oj. Ved du, hvad du skal efter sommerferien? Ja. Hvad? Skal. Jeg tror, vi har noget, der kan gøre det endnu sjovere. Okay. Jeg læser det for dig, okay? Oliver, du er skøn. Jeg kan jo ikke læse det her sprog, jo. Altså, jeg kan jo ikke læse norsk. Jeg kan læse det selv, da. Kan du læse det selv? Det var cool. Du var god til interview. Ja. Hej, hæb på Oliver og resten af børnene. Det bliver en fantastisk kamp, og stort tillykke.